Mange har nok den tanke, at den gode gamle købmand ikke findes mere. Det gør han. De fleste supermarkeder og discountkæder styres af rigtige købmænd. Vi besøgte købmand Allan Villadsen i Rema 1000 i Viby. Han er glad for, at man i Rema 1000 bruger udtrykket discount med holdning. Det slogan kom virkelig på en prøve, da hans datter opdagede, hun havde glutenallergi. Det er meget specielt. Der kan man sige, at jeg har det inde på livet, fordi at jeg bliver nødt til at smage på varerne. Jeg bliver nødt til at se og smage, hvad er det for noget, vi sælger her i butikken. Og det er i hvert fald noget, der bliver testet ved vores spisebord derhjemme. Og der kan jeg sige, at det er varer, som kan anbefales, også af glutenallergikere. Og ellers så får vores indkøbere det at vide, fordi vi er ikke længere væk fra vores indkøbere, end vi kan sende en besked til dem og sige, prøv lige at revurdere det produkt her. Det er ikke sikkert, det lige helt lever op til kravene. Så når datteren siger, at den spaghetti der, den var altså ikke god nok, så går den direkte videre til indkøberen. Så må de lave noget nyt spaghetti. Men det har jeg ikke. Jeg har ikke fundet produktet endnu, hvor det har været nødvendigt, skal jeg lige sige. Hvordan fandt du ud af, at du ikke kunne tåle gluten? Jamen, jeg så en udsendelse i tv, hvor at, der kom noget op med fokus på glutenallergi. Og så nævnte de en masse symptomer, hvor jeg bare kunne sidde og sætte flueben ved de fleste af tingene. Og så begyndte jeg egentlig bare at skære gluten ud af min kost, og det samme med laktose. Fordi man kan udvikle laktoseallergi, når man opdager, at man har glutenallergi, og så begynder at leve glutenfrit. Og så begyndte jeg bare at få det bedre. Og så har jeg bare levet sådan siden, egentlig. Men du gik til læge? Ja, det gjorde jeg. Hvad sagde lægen? Jamen altså, de sagde, at så længe at jeg havde det godt, når jeg levede uden det, så synes de bare, at jeg skulle fortsætte med det. Men inden, der var du også ved læge? Ja. Så jeg var ved lægen med alle mine symptomer på alle de her forskellige ting, og de nævnte aldrig glutenallergi. Hvad var det for nogle symptomer? Jamen altså, jeg havde mange mavekramper, og jeg havde problemer med, altså, med maven generelt. Som købmand, da du pludselig opdager, at din datter er glutenallergisk, hvad tænkte du dengang? Jeg tænkte, nu skal vi til at leve meget anderledes. Det bliver ikke sjovt, det her, fordi jeg er ikke selv glutenallergisk, og jeg tænker, hvor bliver alt det gode mad af, som vi ellers skal spise. Men der må jeg så tilstå, at hun er rigtig, rigtig dygtig til at finde noget inspiration forskellige steder, og følger både blogger og hjemmesider, hvor man kan finde diverse gode opskrifter på netop glutenfri madvarer. Har det påvirket dig og det, du sælger i butikken, at din datter er glutenallergiker? Det har påvirket mig i den retning, at jeg har ikke bare fået en holdning til det, men jeg ved, når der kommer en kunde og spørger mig omkring glutenfri varer, jeg ved faktisk, hvordan de har det. Og det betyder, at jeg kan sætte mig lidt ind i deres situation, og de kan komme og spørge mig til råds omkring de varer her. Vi har faktisk haft kunder i butikken også, hvor når min datter har været i forretningen samtidig med, så har hun vejledt kunderne omkring, hvad de kan gøre i sådan en situation, og hvad de skal bruge af opskrifter. Altså, jeg kan jo selv dele ud af mine egne erfaringer her, hvilket er super fedt også for kunderne, der kommer og spørger om, hej, ved du noget om det her, og så kan jeg jo rent faktisk dele ud af min erfaring, som jeg selv har gjort her. Altså dengang jeg selv fik konstateret det, eller selv konstateret det, kan man sige, der fandt jeg ud af, hvor mange glutenfri produkter der egentlig var ved altså, at gå rundt og undersøge det faktisk. Og det gjorde tingene meget, meget lettere for mig også, at finde ud af, at der var en anden mulighed. Vi har valgt at gøre det let genkendeligt for kunderne ved at markere på vores hyldemarkører, der hvor priserne sidder på varen, at man kan se, hvad er det for noget. Og der har vi blandt andet vores markering her. Og man kan se, for eksempel, hvis det er glutenfri varer, jamen så er der en etiket her, som indikerer, at det er glutenfrit. Du kan altid se her bag på hyldemarkøren, hvad er det for en vare. Jeg kan illustrere det lige på den lille hyldemarkør, der sidder her på snitsler. Der har vi, som alle kan se her, et nøglehulsmærke. Og det er, fordi det er en sund vare, vi har her. Og vi har et dannebrog, det betyder, at varen er dansk produceret. Der er faktisk mange varer, hvis man har glutenallergi. Her har vi jo alt fra morgenmadsprodukter over til melblandinger. Vi har to forskellige slags pasta. Vi har en glutenfri rasp. Rasp er faktisk en af de store årsager også til, at man får ondt i maven, hvis man er glutenallergiker. Så der har vi den glutenfrie vare der. Vi har andre brødblandinger, som man kan bruge også, hvis man selv ønsker at lave noget. Vi har de færdigbagte småkager, som er en rigtig delikatesse. Mange tror, at disse varer er dyrere, men det behøver de ikke at være. Der er desværre stor forskel fra købmand til købmand. Jeg har et helt brandgodt eksempel her på vores leverpostej her fra Hanegalen, som vi tager 13,95 for. Og jeg kan sammenligne med Stryns leverpostej, som de fleste nok kender, den her i den blå pakke.
den ligger faktisk til 14,95 for nøjagtig. For den samme størrelse. For den samme størrelse. Vi har lavet et lille pristest. Ren kost og krop i Aarhus 1995. Irma 1950. Osuma.dk 1795. Føtex i Viby 17 kroner. Rema 1000 i Viby 13,95. Det var en stor forskel på svinebosteg fra Hanegal. Glutenfri uden mælk. Er der ting, du sådan mangler? For jeg ved, at din far, han hører jo efter, hvad du siger. Altså hvis der nu... Han har lige sagt til mig, at hvis der mangler et eller andet, og så er det dig, der tjekker op på det. Altså, jeg mangler sådan noget som rugbrød, for eksempel, i min daglige kost. Det er noget af det, jeg savner allermest ved at være glutenallergiker. Så det kunne være super fedt selvfølgelig at få ind. Få noget rigtig godt rugbrød. Præcist. Få noget rigtig godt rugbrød, som rent faktisk smager godt. Det er klart, det er noget, vi må arbejde på. Vi har nogle indkøbere, der skal igennem. Men det er absolut noget, hvis behovet er der, så er det absolut noget, vi skal prøve at øve os på. Så nu kommer jeg med det skjulte kamera en gang om ugen, og så hører jeg, hvordan går det med rugbrødet? Ja, det er rigtigt. Så skal jeg i hvert fald give dig en klar besked, om vi får det eller ikke. Ja. Helt sikkert. Men er det så noget, altså nu kunne jeg forestille mig andre rugbrød, det er jo sådan en ting, en nationalspise næsten. Og det kunne man godt forestille sig, at det ville være en succes for glutenallergiker, hvis man havde noget godt rugbrød. Absolut. Men jeg har fået et par hints i dag også blandt andet til, hvor man kan skaffe det. Og det er klart, det vi arbejder videre med, og se om det er noget, vi kan få passet ind i vores koncept.